Hvad laver vores politikere egentlig? Politik? Javel. Men hvorfor skal det være så bureaukratisk og indviklet, så ingen almindelige mennesker kan følge med? For de folkevalgte har vel ikke hemmeligheder for deres vælgere. Det er blot nogle af de spørgsmål, der bliver stillet, når vi snakker europapolitik. Vi skal ud på en lille rejse, der går fra København via Bruxelles og slutter i Strasbourg. Vi starter i Danmark på Christiansborg, hvor vi møder Eva Kjær Hansen, folketingsmedlem for Venstre og medlem af Folketingets Europaudvalg. Eva Kjær Hansen har tidligere været medlem af Europaparlamentet. Hun viser os rundt på Christiansborg og fortæller, hvad hun arbejder med til daglig, og hvordan hun møder sine vælgere. Føler du, at du er tættere på dine vælgere her i Folketinget, end da du sad i Europaparlamentet? Jeg synes egentlig ikke, at der er den store forskel. I hvert fald ikke de senere år, hvor jeg var i Europaparlamentet, fordi der vendede danskerne sig til, at man kunne, akkurat ligesom man kunne få fat i sit folketingsmedlem, så kunne man også få fat i sit medlem af Europaparlamentet. Og jeg synes, at i de år, hvor jeg var der, der steg antallet af henvendelser, altså breve og mails og telefonopringninger, fordi folk blev mere bevidste om, eller er blevet mere bevidste om gennem årene, at EU-lovgivningen også påvirker meget de regler, vi har i Danmark. Og hvis vi skal have indflydelse på det, jamen, så skal man allerede sætte ind, faktisk når Europaparlamentet behandler tingene. Hvad er egentlig så den store forskel, eller er der en stor forskel på arbejdet i Folketinget og arbejdet i Europaparlamentet? Altså begge steder er det jo parlamentarisk arbejde, som det jo så er. Ja. Der er en forskel derhen, at Europaparlamentet, der er man meget mere, skal vi sige, europæisk. Man ser mere på den store helhed, hvor vi jo i Folketinget ser med snævre danske briller på tingene. Men vi behandler jo de samme ting, så selve arbejdet ligner hinanden, men vi er lidt mere internationale i Europaparlamentet. Kan du så give nogle sådan mere konkrete eksempler på EU-lov, der har haft betydning, både på europæisk og på dansk plan? Alle EU-regler bliver jo omsat til også at være gældende i Danmark. Vi indarbejder dem i den danske lov. Og der er regler på stort set alle områder, arbejdsmarkedsområdet, erhvervspolitikken, landbrugspolitikken. Tager vi arbejdsmarkedsområdet, jamen der bliver så aftalt nogle direktiver, og så efterfølgende så vurderer vi så, hvordan indarbejder vi det i de danske regler. Skal der lovgivning til, eller kan vi måske nøjes med at lade arbejdsmarkedets parter aftale det gennem overenskomstforhandlinger. Men på stort set alle andre områder, der er der decideret lovgivning, der skal til. Det kan for eksempel være konkurrenceregler, eller det her regler for fiskeriet. Eller. Hvad så føler du personligt, at du som politiker har mere eller mindre indflydelse i henholdsvis Folketinget og Europaparlamentet? Jeg synes næsten ikke, man kan stille det over for hinanden på den måde. Nej. Fordi man har indflydelse begge steder. Mm-hmm. Og jeg tror, vi i Danmark undervurderer den indflydelse, man har som medlem af Europaparlamentet. For der kan man faktisk på et meget tidligt tidspunkt gå ind og påvirke EU-lovgivningen og få sat nogle emner på dagsordenen og stille ændringsforslag til de konkrete udspil. Som dansk politiker, jamen der er det jo så opfølgningen på det, plus at det så er alt anden lovgivning, som vi har indflydelse på, og hvor vi bestemmer suverænt. Ja. Men det, jeg synes er vigtigt, det er, at set med danske øjne, der har vi simpelthen brug for de her fælles EU-regler, fordi det er ting, som vi ikke kan klare alene. Altså, det er grænseoverskridende ting, hvor hvis vi skal gøre noget ved det, så skal vi altså have mange lande til at tage nogle initiativer i fællesskab. Og det er jo miljøområdet, det er kriminaliteten, det er arbejdsmarkedsforhold, det er jo mange ting, som går på kryds og tværs af grænser. Ja. For eksempel også nu, hvor vi bruger internet mere og mere, jamen, når vi handler via internet, hvad er det så for nogle regler, der skal gælde? Hvordan beskytter vi forbrugerne i den situation? Men nu er du medlem af Europaudvalget her i Folketinget, så skal vi ikke gå op og se lokalet? Synes, du skal se lokalet, og så kan vi prøve at snakke om Europaudvalgets opgave. Lad os gøre det. Christiansborg er åben for gæster, men Europaudvalget, hvordan er nu det? Ja, det er så døren ind til Europaudvalget. Og den er selvfølgelig lukket, fordi Europaudvalgets møder, de er lukket. Altså, der er ikke nogen ud over Europaudvalgets medlemmer, der har adgang til møderne.
Og det er jo fordi, vi giver mandat til regeringen. Altså, regeringen siger, hvad dens forhandlingsoplæg er i EU-sammenhæng. Og der skal regeringen så sikre sig, at der ikke er et flertal imod det i Folketinget. Og det er klart, at de andre forhandlingspartnere, altså de andre lande, de skal jo ikke på forhånd vide, hvad er det, de danske betingelser er, og hvad er det, Danmark kan acceptere. Så det er grunden til, at Europaudvalgets møder er lukket for offentligheden. Okay. Og det er jo sådan, synes jeg, lidt underligt, fordi nu har jeg jo også oplevet i Europaparlamentet, hvor alle udvalgsmøder, de er åbne. Så alle og enhver kan komme ind fra gaden og overvære et udvalgsmøde. Og det giver jo borgerne mulighed for direkte at deltage i behandlingen af de forslag, der er på dagsordenen. Og det synes jeg altså egentlig, at vi godt kunne have i Folketingets udvalg også. Men vi kan naturligvis ikke have det, når vi giver mandat til regeringen i Europaudvalget. Og det er sådan, at vi mødes hver fredag, og så kommer de ministre, som har ministerrådsmøde i den efterfølgende uge, og forelægger de ting, der er på dagsordenen. Og så diskuterer vi det og kommer med de forskellige synspunkter og tager så en vurdering af, om der er opbakning til regeringen i udvalget. Fra Christiansborg tager vi videre til Europaparlamentet i Bruxelles. Her møder vi Ulla Sandbæk på hendes kontor. Ulla Sandbæk er medlem af Europaparlamentet for Junibevægelsen. Ulla Sandbæk forklarer, hvorfor Junibevægelsen ikke er repræsenteret som parti i det danske Folketing, og giver sit bud på, hvad Junibevægelsens opgave i EU er. Nemlig den at sørge for større åbenhed, demokratisk kontrol og information til offentligheden og vælgerne om EU-politik. Vi er en bevægelse, som har et bestemt sigte, nemlig at sørge for, at EU bliver så åben som muligt, så demokratisk som muligt, og at EU i hvert fald aldrig nogensinde går hen og bliver en superstat. Og vores opgave er at formidle, hvad der sker hernede til den danske befolkning, så den danske befolkning hele tiden selv kan tage stilling, hver gang vi bliver bedt om det ved folkeafstemninger. Og det har jo sådan set ikke noget at gøre med at stille op til Folketinget. At EU efterhånden har bevæget sig ind på stort set alle områder i det danske samfund, så det, der laves i Folketinget, er det samme, som vi også laver hernede. Det er så, hvad det er. Men vi kan selvfølgelig ikke som bevægelse, som rummer samtlige politiske partier, lave et program, hvor vi stiller op til Folketinget, hvor vi for eksempel siger, at vi har et socialdemokratisk program, eller vi har et radikalt program, eller et venstreprogram, for vi har medlemmer fra samtlige politiske partier. Og den måde kan man jo ikke stille op på til Folketinget, at man siger, at nu er vi et konglomerat af alle de andre politiske partier. Hvad skulle vi blive enige om som basis for at stille op til Folketinget? Europaudvalget er en dansk opfindelse, så parlamentet er jo ikke inde i forhold til Europaudvalget. Altså det er da klart, at de politiske partier, som er repræsenteret hernede, de har et tæt samarbejde med dem, der sidder i Europaudvalget og dem, der er valgt til parlamentet. Det er jo kun ganske naturligt. Vi kan så have et tæt samarbejde med Enhedslisten, hvad vi i øvrigt også har. De kan rejse forespørgsler i Folketinget, og vi kan rejse forespørgsler hernede. Så det er så ligesom vores indgang til Folketinget, fordi Enhedslisten ikke er repræsenteret hernede, og de jo er euroskeptikere, ligesom vi er det. Vi fortsætter i Bruxelles, hvor vi møder Lone Dybkjær på hendes kontor. Vi taler med Lone Dybkjær om hendes arbejde som europaparlamentsmedlem. Hun fortæller, hvad hun laver på en helt almindelig dag, blandt andet om en høring om arbejdsmarkedspolitikken, og hvorfor der er flere steder, parlamentarikerne mødes. Det er noget, parlamentarikerne gerne har villet, fordi vi synes, det er vildt upraktisk at mødes i Strasbourg. Og et flertal af os ville også utrolig gerne være fri fra Strasbourg. Det er ikke os, der har bestemt, at vi skal rejse mellem de to steder. Det er desværre regeringscheferne, og det har vi ikke kunne formå dem til at lave om. Okay. Men mødes I ikke også i Luxembourg? Nej, parlamentarikerne mødes ikke i Luxembourg, men der sidder til gengæld sekretærer, nogle af udvalgene og nogle af medarbejderne i udvalgene. Og det er selvfølgelig endnu mere tåbeligt, at vi har også Luxembourg med inde i billedet. Og det skyldes jo dengang, der var seks lande, der udgjorde EF-samarbejdet. Og det var dem, der besluttede, at det skulle være de tre steder. Og det er altså ikke lykkedes at få det lavet om. Okay. Hvordan ser din arbejdsdag ud sådan en daglig?
dag? Ja, hvis du tager sådan en dag som i dag, som måske er et meget godt eksempel, der startede vi faktisk med en meget spændende høring, hedder det. Det var altså, hvor nogle eksperter var indkaldt omkring arbejdsmarkedspolitik, og det var en høring i kvindeudvalget. Og når den var meget spændende, så er det fordi, de kom med en række virkelig gode indlæg til et direktiv, som vi sidder og behandler i udvalget. Og hvor de blandt andet sagde, at det var alt for ringe, det direktiv. Og så hørte vi så også fra kommissionens side, at nu skulle vi heller ikke være for vidtgående, vi kvinder og den slags. Så det har været en spændende formiddag. Og så snakker jeg med dig nu, og så skal jeg, og det gør jeg jo også med andre, for eksempel her, når der er frokostpause, så nøjes jeg med en sandwich her på kanten af bordet, og så har jeg tit en snak med nogle andre. Og så i eftermiddag skal jeg til et andet møde omkring Echelon, du ved, det der overvågnings... Den her overvågnings... ja, hvad skal vi egentlig kalde det? Overvågningssamarbejde. Som nok viser sig at være en realitet. I hvert fald er der kommet en ny rapport, og ham, der har lavet den rapport, han kommer i udvalget i eftermiddag. Så i aften skal vi til møde på repræsentationen, hvor vi skal høre noget om arbejdet set fra deres side, altså fra den danske repræsentations side, som er hernede i Bruxelles. Så man kan sige, at det er sådan lidt, måske lidt typisk arbejdsdag. Så når man er her, så arbejder man virkelig meget. Noget af det er dødkedeligt. Denne her dag, den hører til de mere interessante. Det er selvfølgelig også, fordi du er her. Hvad synes du er parlamentets vigtigste arbejdsopgaver? Jamen det er jo at behandle alle de lovforslag, der kommer. Det hedder så direktivforslag, men det synes jeg er det vigtigste. På det konkrete område at beskæftige sig med. Men derudover så har parlamentet jo også betydning i form af de diskussioner, som vi har, når det drejer sig om nye traktater, når det drejer sig om Balkanlandene, når det drejer sig om vores samarbejde med udviklingslandene for eksempel. Og der må vi jo konstatere, at der er mange lande, der er meget opmærksomme på Europaparlamentet. Faktisk er der mange lande, der er mere opmærksomme på, hvad man siger i Europaparlamentet, end hvad man siger i de forskellige nationale parlamenter. Så der er mange lande, der tillægger parlamentet stor betydning. Hvordan arbejder I sammen med Folketinget? Ja, jeg gør det ved, at jeg har et skrivebord inde i Folketinget, og der møder jeg så folketingsmedlemmerne. Og det er nok den måde, jeg hyppigst mest gør det på. Men derudover har jeg også været til møde i for eksempel i Miljøudvalget, dengang jeg arbejdede med miljøspørgsmål. Så der er forskellige måder, man kan gøre det på. Men de fleste af os arbejder jo sammen med den partigruppe, som vi tilhører. Hvordan kan det være, at du skiftede fra miljø til kvindens rettigheder og udvikling? Det er fordi, at grunden til, at jeg gik ind i politik oprindeligt, det var, fordi jeg havde noget arbejde med mennesker fra udviklingslandene. Og så synes jeg, at de blev så uretfærdigt behandlet, at det ville jeg gerne være med til at ændre på. Og det var derfor, jeg kom i Folketinget i sin tid. Så er jeg så kommet til at arbejde med mange andre ting. Men nu synes jeg, det var på tide at komme tilbage til det helt oprindelige. Lone Dybkjær viser gerne rundt i bygningerne i Bruxelles. På vej til mødesalen er vi en tur omkring medlemmernes stueslag, der hvor de får alle former for meddelelser, og det er også her, de kan hente dagsordenen for møderne. Det her er nemlig vildt smart. Fordi her kan du se alt, hvad der foregår i parlamentet. Ikke? Det her røde, det betyder, at vi er i Strasbourg. Og her kan du allerede nu se, at vi ikke er der om fredagen mere, for der er ikke rødt. Og så betyder de lyseblå, det betyder, at der er gruppemøde. Og der kan grupperne holde møde. Nej, de er lyseblå, ikke? Og de lyserøde, det betyder, at det er de perioder, hvor udvalgene kan holde møde. Og så er der sådan nogle særlige små streger. Det er de røde streger, det er der, vi holder møde der, ikke? Det er der, vi holder møde her i Bruxelles. Så der kan du se, der er 6 møder i Bruxelles. Altså plenummøder, altså hvor vi alle sammen mødes. Og så kan man så også se nogle uger, hvor der ikke er noget. Det betyder, at der enten er ferie, som for eksempel her i juli og august. Noget af juli og noget af august.
Og det er blevet en lille smule, prøver vi at... Der er altså 5-6 uger, og det er jo mindre end for eksempel Folketinget har. Vi er nu på vej over Basseralen, på vej mod mødesalen, hvor de politiske beslutninger træffes. Lone Dybkjær er glad for sit arbejde i EU. Det er både meningsfyldt og udfordrende, også selvom pressen altid er opmærksom på, hvad parlamentarikerne laver. Hvordan er dit forhold til pressen? Det må du spørge pressen om. Tror du, pressen har meget med at gøre om, hvorfor Danmark er så skeptisk, når det kommer til EU? Det tror jeg. Det tror jeg. Jeg tror som mest ved hele tiden at fremhæve det negative, og næsten aldrig fremhæve noget positivt. Så det tror jeg også, det tror jeg har indflydelse. Så det er min plads. Jeg ved ikke, hvorfor det skal være så primitivt med de der skilte, men det er det åbenbart. Og her har du hovedtelefonerne, og her har du kanalerne nummer 6. Det er Danmark. Hvordan arbejder I sammen med kommissionen? Hvordan arbejder parlamentet sammen med kommissionen? Ja, det er jo kommissionen, der fremsætter forslag, og så kommer vi med ændringer til forslagene, og så sender vi det tilbage til kommissionen, efter det har været behandlet her i plenarforsamlingen. Først i udvalget, og så i plenarforsamlingen. Og så sender vi det tilbage til kommissionen, så ser de så på, om de kan lide de ændringsforslag eller ikke. Så laver de et nyt forslag, som de vedtager sammen med rådet. Og når så vi får det over igen, så laver vi igen ændringsforslag, og der skal der være et absolut flertal for ændringsforslagene, det vil sige 314 stemmer, hvis de skal igennem. Og når vi så har lavet de ændringsforslag og vedtaget dem, så skal rådet, ministerrådet, tage alle de ændringsforslag, og hvis ikke de vil tage alle vores ændringsforslag, så går vi ind og forhandler. Det er det, der hedder forligsproceduren. Så det er den måde, samarbejdet foregår på. Og på mange måder er det jo med til sådan noget af det, der foregår i Folketinget. Vi slutter vores europarejse i Europaparlamentet i Strasbourg. Her møder vi Helle Thorning-Schmidt, der er en af de tre socialdemokratiske medlemmer af Europaparlamentet. Helle Thorning-Schmidt er vild med sit politiske arbejde i parlamentet. Hun tror virkelig på, at hun kan gøre en forskel som repræsentant for en del af de danske vælgere. Altså, de fleste af de ting, som vi laver, det synes jeg faktisk er noget, parlamentet skal tage sig af. Jeg synes jo, at parlamentet skal koncentrere sig om sine vigtigste opgaver. Og det er lovgivning, og det er at kigge kommissionen over skulderen, og så at kigge på budgettet. Det er de tre vigtigste opgaver, parlamentet skal tage sig af. Og det synes jeg sådan set, at vi gør meget grundigt. Altså man skal huske på, at den behandling, der er her i salen, den er jo foran det, at der er gået en meget, meget mere grundig behandling i de enkelte udvalg, hvor vi simpelthen sidder paragraf for paragraf og diskuterer det, der kommer fra kommissionen. Og jeg synes, det er godt, at der er nogen, der lige kan tjekke en ekstra gang, om det, der står, det også passer til det, befolkningerne gerne vil have ude omkring i Europa. Det er ikke sådan, at man engang kunne få fornemmelse af, når man ser de rapporter. Nogle af dem er kun på 2 sider, men mange af dem de er op omkring 20-30 sider. Er der ikke lidt bureaukrati i det? Jeg synes ikke, så meget bureaukrati i det. Der kan godt være lidt for mange ord i det indimellem. Men altså, det handler om, det er sådan set ikke så meget lyrikken i det. Det handler om her, det er, hvad er det for nogle konkrete ændringsforslag, vi foreslår. Og der skal man have et meget almindeligt flertal her i salen, og det er jo altså bare almindelig god gammeldags lovgivningsarbejde. Det er det, man laver i Folketinget, og det er også det, vi laver her i parlamentet. Betjentene, de begyndte at dele en hel masse papir ud. Er der meget papir? Ja, der er meget papir, men vi er også blevet gode til e-mails her i parlamentet. Altså, vi har et fantastisk fint e-mailsystem, så jeg tror ikke, der er mere papir i parlamentet, end der er så mange andre på så mange andre arbejdspladser. Altså, der er selvfølgelig en masse papir, men jeg synes, det, der er det vigtigste, er, om der står noget vigtigt på det papir. Og jeg synes faktisk meget af det, vi laver i parlamentet, det er vigtigt for almindelige menneskers dagligdag. Og det er derfor, vi skal sørge for at gøre vores lovgivningsarbejde så godt som muligt. Indflydelsen i EU bliver ofte omtalt som de store mod de små. Men er der reelle problemer mellem de store og de lidt mindre? Altså, der er ingen tvivl om, at de store lande i Europa har mere større indflydelse end de små. Der er noget nyt i. Det, der er noget nyt i, det er, at vi forsøger at lave en klub, hvor der også skal tages hensyn til de små lande.
Det er det, der er det nye, og det er derfor, EU er noget ganske særligt. Det gjorde man jo ikke i gamle dage, og derfor havde man 1. og 2. verdenskrig, fordi at man bare kunne vade hen over de små lande. Vi har nu lavet et system af regler, og vi har simpelthen aftalt med hinanden, at man ikke bare kan vade hen over de små i Europa. Og det er jo det, der er noget ganske særligt, men du kan ikke løbe fra, at der er 80 millioner mennesker i Tyskland og 5 millioner i Danmark. Og du er den ene af de 5 millioner. Har du indflydelse? Ja, det synes jeg faktisk, jeg har. Altså, jeg siger ikke, at jeg kan revolutionere verden, men jeg siger, at jeg med mine små pip og ændringsforslag og andre ting her i Europaparlamentet kan være med til at gøre Europa en lille smule bedre. Det lyder sådan så flot, men jeg tror faktisk, at hvis man gør en indsats, så kan man godt ændre nogle ting. Det er altid et spørgsmål om, hvor indflydelsen ligger og hvem der har mulighed for at påvirke udviklingen, men Helle Thorning-Schmidt tror på en fremtid for Europaparlamentet. Ja, parlamentet har en fremtid, fordi det stadig er vigtigt, at de beslutninger, som bliver taget i ministerrådet, at de også bliver kontrolleret, om de passer i dagligdagen. Og vi er jo netop udsendt af befolkningerne til at tjekke lovgivningen, om den passer til dagligdagen. Så derfor har parlamentet en rolle i både at kontrollere kommissionen, og så også at være med til at lave lyder i lovgivningen. Så det er ikke sådan, at du træder ind i parlamentet og i gården her, at så lukker du Danmark ude? Absolut ikke. Altså, vi er her alle sammen for at repræsentere. Jeg er her for at repræsentere danske vælgere, og kolleger er her for at repræsentere henholdsvis svenske, tyske, franske vælgere. Så jeg tror, at vi tænker utrolig meget på vores vælgere hernede. Det vil være meget mærkeligt andet. Vi er atter landet i København. Europarejsen er forbi, og måske er det hele alligevel ikke så fjernt og så mystisk. Forhåbentlig er vi blevet lidt klogere på indholdet i det politiske arbejde, såvel i København som i Bruxelles og Strasbourg. Det politiske arbejde i Folketinget, som i Europaparlamentet, bygger på den samme grundlæggende idé. Borgerne vælger ved frie demokratiske valg deres repræsentanter til de parlamentariske forsamlinger. Her deltager de på deres vælgeres vegne i den demokratiske proces, hvad enten det sker i København, i Bruxelles eller i Strasbourg. Jeg står her ved hovedindgangen til Tese, det der før hed Teknisk Skole i Ishøj. Og her kommer en mand, det faktisk drejer sig om. Han hedder Benny Hesbæk og er direktør inde på skolen. Han stiller nemlig op til valget til EU-parlamentet. Han er nummer 14 på den socialdemokratiske liste, og jeg har spurgt ham om, hvorfor han overhovedet stiller op. Jeg har altid været fascineret af internationale forhold, og jeg erkender, at flere og flere forhold i dag skal løses på europæisk plan. Det gælder arbejdsmarkedet, det gælder uddannelsesspørgsmål, det gælder i det hele taget miljø og alt det, der påvirker os i arbejdslivet. Og så synes jeg, det er så fascinerende, at nu er der 25 lande, der har valgt demokrati som deres styreform og ønsker at samarbejde. Det er der mange perspektiver i. Og de ord, du sidder og bruger her, den bruger jo næsten alle kandidaterne, som stiller op til det her. Hvordan markerer man sig som skal vi sige, enkelt individ, hvis man vil have en chance for at komme ind i det her? Altså, der er jo nogen, der både lave elastikspringer meget andet for at blive kendt, det tror jeg nu ikke er løsningen. Det, man skal være kendt for, det er, at man har nogle politiske holdninger, man bekender politisk kulør, og man så i øvrigt har demonstreret, at man igen mange år har ydet en god indsats. Nu er det næste weekend, eller den kommende weekend her, hvor valget skal være. Det ligger oven i købet en søndag, og i forvejen kan man se i meningsmålingerne, det er ikke nogen spørgsmål, der optager borgerne særlig meget. Er det noget, du kan gøre noget ved? Altså det er klart, bliver jeg valgt, så er der jo en opgave de næste 5 år i at få sat en EU-dagsorden i alle de steder, hvor man har mulighed for det. Så mener jeg også nok, at det er lidt en overdrevet diskussion. Det er ligesom om, den er kommet i selvsving nu, og det er så ukendt for folk. Jeg tror, når nu de får valgkortene de her dage, så bliver de klar over, at der er et valg, og der er jo meget fokus på det. Så jeg tror, vi får en tilfredsstillende stemmedeltagelse på søndag. Det er jo også spændende at skal prøve at stemme ind. En søndag, så har vi alle sammen lidt bedre tid.
Du har et dagligt job som direktør på Tese, det der før hed Teknisk Skole i Ishøj. Og der har du selvfølgelig en faglig hverdag. Du er også, skal vi sige, politiker og rimelig højt op i systemet, har været politisk i ret mange år. Men når man kigger på faglighed og politik, hvis man ligesom skal prøve at se det på den vinkel der, hvordan oplever du, de ting hænger sammen? Jamen, mange løsninger kræver jo, at der er lobbyisme og der er faglighed i det. Og modsat skal der politikere til for at føre det ud i livet. Så jeg synes egentlig på en eller anden måde hænger det ganske godt sammen. Det er klart, at i min hverdag, så adskiller jeg tingene. Altså, jeg er direktør, når jeg er direktør, og jeg er politiker, når jeg er politiker. Der er ikke mulighed for, og det er ikke anstændigt at blande de ting sammen. Hvordan kan man det i praksis? Fordi det, man gør i sin dagligdag, er vel egentlig affødt af de holdninger, man jo dybest set har. Det kan nogle af værdierne, står jeg jo ved, og går jo også igen i min ledelsesfilosofi, håber jeg. Men den måde, man jo også gør det på, det er jo ved at prøve at adskille tingene lidt, og så i øvrigt betale den pris og have kolossalt lange arbejdsdage. Fordi der er to ting, der skal gå op i en højere enhed. Der kan man sige, der kan det lidt være et privilegium ved direktør, fordi jeg har muligheden for at arbejde tidligt om morgenen, jeg har muligheden for at arbejde til ud på aftenen, og kan dermed jo blande ting lidt. Det er ikke alle, der har de muligheder, og det er jo et privilegium, man skal være glad for. Det giver lange arbejdstider. Når man nu går ind på din hjemmeside, så er der et billede af en kat. Det signalerer ligesom sådan lidt pysenysen, lidt hjemlig hygge. Men det har du jo åbenbart ikke meget tid til. Hvad skal katten på din hjemmeside? Og jeg synes nu, at katten betyder meget for mig. Altså, uanset hvor sur det måtte være nogen steder, så er hun jo altså trofast, og man kan tale med hende om det, og hun siger ikke en ret meget imod, hvis man klør hende lidt bag øret, og hun får god mad. Så på en eller anden måde synes jeg, at det er afslappende, når hun kravler op på maven på en om aftenen, når vi lige skal tale lidt om dagen. Så på en eller anden måde er hun jo blevet en del af mig, fordi hun er så lyttende, og det er sådan en halv skovkat, man kan kalde på, så den kommer, når man har brug for det. Benny, når jeg nu kører turen her ned til Tese, ned igennem stationsvejen, så hænger der en masse skilte med de kandidater, der stiller op. Men jeg kan ikke se et eneste skilt med dig på. Hvordan får du solgt dig selv? Altså, min base er i Frederiksborg Amt, hvor jeg er valgt, men det er klart, jeg prøver da også at blive solgt i Store København, i Ishøj og inde i byen, men almindelig anstændighed gør jo, at man respekterer, at der er jo også nogle kandidater, der er opstillet med udgangspunkt i Københavns Amt. Og foran dig, der står der en buket røde roser, og nu kan man så frede, er det til din sekretær? Ja, hun har fået et par stykker her til morgen, men det er sådan, at jeg har en ambition om at nå det 6.000 roser ud inden på søndag middag, og det ligger der en benhård plan for hver eneste morgen, og lørdag bliver den helt, helt store rosedag. Hvor store forhåbninger har du selv på at blive valgt ind? Du ligger jo som på den socialdemokratiske liste. Jeg var lige inde og kigge på hjemmesiden på en 14. Som nummer 14. Altså, vi er jo opstillet i hele landet, og vi er opstillet sideåren. Det er de personlige stemmer, der afgør valget, og det er jo det, jeg satser på at få tilpas med personlige stemmer. Og så er vi jo måske et af de partier, der får en pæn størrelse gruppe. De opinionsundersøgelser, der ligger, viser, at vores gruppe kan blive en ganske pæn størrelse. Og det giver jo en færre chance, og det, der er afgørende, det er naturligvis de enkelte kandidaters slutspurt. Hvis du nu skulle blive valgt ind, og du skal ned og sidde i parlamentet, så skal du formentlig til også til at flytte langt væk, og hvad ved jeg, det må give for det første en helt anden hverdag, men det må også give en lyst til at sige, hvad er det, jeg vil bruge min tid på? Er der nogle nøgleemner, er der nogle highlights, som jeg egentlig gerne vil arbejde på? Hvad er det for dig? Altså kultur er for mig vigtigt. Europa har brug for at blive et modkultur til den ensidige dåsekultur fra USA. Så er det klart, at beskæftigelse, arbejdsmarkedspolitik og erhvervspolitik er jo emner, jeg har arbejdet med stort set hele mit liv, og det vil jeg fortsætte med. Og så vil jeg i øvrigt være en arbejdshest i EU-parlamentet. Jeg vil ikke rende at beskæftige mig med alt det, vi alligevel ikke har indflydelse på. Det er jo sådan, at det er regeringschefen, der klarer nogle ting, og kommissionen klarer andre ting. Og så skal Europa-parlamentet medvirke til lovgivning og sætte nye standarder, og det er den sidste del, jeg vil arbejde med. Her til morgen hørte vi diskussionen omkring, at de politikere, der er kommet i parlamentet,
De klynker svært at, omkring det at få noget information hjem, og de anklager medierne for ikke at være gode nok til at fokusere på, hvad der sker i EU. Modsat siger medierne, jamen kære politikere, I er simpelthen for dårlige til at aflevere historie til os. Hvor er det svagheden i hængebroen der egentlig er? Jeg tror slet ikke, der er noget problem, og jeg synes, det er klynk. Når jeg læser avisen, er der jo masser af omtale af EU-stof. Lige så vel som også der er masser af omtale af folketingsstof og kommunestof. Der er jo heller ikke nogen, der kender mere end 10, 12, måske 15 politikere i Folketinget. Der er jo masser af medlemmer af Folketinget, ingen overhovedet kender, og det samme er det jo også med kommunalbestyrelsesmedlemmer. Så jeg synes, det er en fuldstændig fejlagtig diskussion. Nu håber jeg, at folk stemmer på nogen, de har tillid til, eller måske har hørt om, at nogen, der vil gøre en god indsats. Og så er det jo det handler om. Ja, ja. Du vil gerne have, at de stemmer på dig. Men så skal jeg lige høre dig. Når vi nu ser parlamentet, hvor meget synes du, at parlamentet skal fylde i folks dagligdag i forhold til det danske Folketing? Jamen, det skal fylde lidt mere. Altså, det er sådan, at nogle opgaver skal løses på tværs. Og det er klart, vi skal lette adgang til, at borgerne kan få information om, hvad der sker i parlamentet. Vi skal have større åbenhed, og vi skal måske også understøtte, at de politiske partier får mulighed for at arbejde med de emner, og også får måske noget sprogstimulering, så man kan arbejde lidt på tværs af landegrænser. Altså, vi får nu regionernes Europa, uanset hvad den danske strukturdebat ender med, og det er klart, at de regioner er jo nødsaget til at komme i dialog med regionerne ude i Europa. Ikke? Altså, her i området er det jo naturligt, at vi også er i god dialog med vores naboer i Sverige, men der er jo også hele vejen rundt om Østersøen, ned omkring Polen. De giver jo vores område en fantastisk mulighed, fordi ligesom mange danskere egentlig aldrig har været i Sverige, så har vi jo heller aldrig været i Polen. Og det er jeg helt sikker på, at vi nu vil få lejlighed til, og jeg vil kun anbefale, at vi rykker ud, og ikke rykker ind, men altså rykker ud og tager den gode dialog med Polen. Men det kræver jo, at de politiske partier kommunerne og andet får lidt ressourcer, sådan at de er i stand til at tage det ned og få venskabsbyer og få etableret kontakterne. Det ser jeg en kolossalt stor opgave i. Nu er det jo, skal vi sige, det er politiske mennesker, som i forvejen politiske mennesker, der stiller op til at komme ned i parlamentet. Og dem, der kommer fra Danmark, jamen de kommer ligesom med nationalitet på ryggen. Hvilket lag kommer? Det er sådan en underlig sjov matrix, kan man sige. På den ene side set kommer der nogle politikere fra Danmark. Er det så Danmarks synspunkter, de vil arbejde med, eller vil de søge, skal vi sige, politiske fællesskaber? Altså sådan, så du vil søge, skal vi sige, socialdemokratiske fællesskaber sammen med de øvrige i EU, eller vil du lige så meget søge ind i et fællesskab med de øvrige, der kommer fra Danmark, uanset om de kommer fra Venstre eller Kristendemokraterne, eller hvor de nu måtte komme fra? Jamen det er klart, på den ene side skal man jo skele til de nationale interesser, men på den anden side er der også nogle ideologiske, politiske interesser. Og der vil det være de politiske interesser, der for mig vil gå forud for de nationale interesser. Altså de opgaver, man skal løse dernede, er jo ikke af national karakter, men er af international karakter. Nye transportsystemer, forureningsbekæmpelse, ordentlige fødevarer osv. Og der må det være sagen, det tekniske, der går forud for nationale hensyn. Men kan du så ikke godt forstå, ofte hører vi så og oplever også, at der er kommissærer, som sidder og arbejder nede i systemet. De er jo så ansat, de er jo ikke valgt. Men indimellem så får de sig nogle gevaldige smæk, fordi hvorfor varetog de nu ikke lige præcis nationale interesser dernede? Ja. Altså, der har vi også et dilemma. Altså, kommissærerne er i dag udpeget for hver land, og hver land har en kommissær. De har dog skrevet under på, at de ikke må tage nationale hensyn. Men det har vi jo set spanioler gøre. Jeg tror som aldrig, vi har set en dansk kommissær gør det. Og det er jo også derfor, man taler om at få lidt færre kommissærer, og det så går på tur. Ikke noget med, at de store skal oftere til end de små. For netop måske at fastholde, at de skal sætte en europæisk dagsorden, og alene, kan man sige, være ansvarlig over for den traktat, det måtte ende med over for EU-domstolen. Og det tror jeg sådan set er meget, meget sundt. Nu er EU jo blevet meget stort, og der arbejdes jo på, at det eventuelt kan blive endnu større. Der er lande, som banker meget på døren for at komme ind. Og nogen har sagt, at det her er egentlig knald og fald for EU. Enten bliver det så stort,
at de enkelte lande simpelthen mister interessen og skal vi sige, selvejer fornemmelsen i forhold til EU, så de siger, så er det fuldstændig lige meget. Så enten så bliver det en stor succes, eller så falder det fuldstændig fra hinanden. Hvordan oplever du den side af det? Jamen det er jo faktisk meget enig i, og derfor er det jo meget vigtigt, at man nu bruger de kommende år til at stabilisere det, at man har fået 10 nye lande med, som er fattigere end de 15 lande, der er EU. Det kan blive meget kostbart, og det er nødvendigt, at vi prioriterer ressourcerne, bruger noget af landbrugsstøtten anderledes, bruger nogle af strukturfondene anderledes. Og vi socialdemokrater, vi er også optaget af at bruge lidt mere på det europæiske samarbejde, så vi er sikre på, at det kan lykkes med de 10 lande. Ellers er det jo fuldstændig meningsløst at gøre det til et fælles marked. Og det vil også hindre, at man sidenhen kan tage nogle af de yderligere ansøgere, der banker på døren. Altså, man taler jo om, at EU ad over kan blive 35 lande. Men det bliver jo en umulig opgave, hvis ikke det med de 25 kommer til at lykkes. Fordi så kommer vi til at tale om budgetproblemer og økonomiske vanskeligheder og økonomisk sammenbrud og meget andet. Altså, lad mig bare minde om, da Østtyskland og Vesttyskland blev smeltet sammen, så skabte det altså visse opgaver, for ikke at sige store opgaver for Vesttyskland, og vesttysk økonomi lider jo faktisk stadigvæk lidt under det. Du stiller jo op for Socialdemokratiet, og der er jo mange, der stiller op fra det parti, og der er formentlig ikke så mange der er, der kommer der ned. Men hvordan oplever I hele det forløb her i hele valgkampen som individualister, hvor I kæmper mod hinanden, eller har I, skal vi sige, ligesom fællesskabs, så I er også et hold samtidig? Altså, vi har jo haft den lykke og det held dengang, at vi har Poul Nyrup i spidsen, og det vil sige, at vi har en suveræn spidskandidat, som givet vil få mange stemmer. Og det har vel gjort, at vi har arbejdet lidt som et hold. Der er selvfølgelig nogen, der prøver at skrege lidt ud. Det får vi jo se, om de bliver belønnet for. Det håber jeg sådan set ikke, man bliver belønnet for. Jeg håber da, at det er andre ting, vælgerne skæler til. Benny, på en skala fra 1 til 10, hvad er dine chancer for at komme derned? Er det højst, eller er det 10, der er højst? 10 er højst. Så vil jeg sige 6.